og velkommen tilbage til Coolcos. I dag der vil jeg lave endnu en video omkring en af Coolcos' nye parfumer. Det er den, der kommer i den guldæske, og den hedder Refreshing. Endnu en gang, som nævnt før, så kommer den i en 50 ml flaske, eller flakon. Den ser rigtig, rigtig fin ud. Den har et guld C, som står for Coolcos, og nedenunder står der Refreshing. Og jeg elsker den her indpakning. Jeg synes bare, den er så fin. Og det her, det er faktisk nok min favoritduft af dem alle sammen. Jeg synes, den er så mega god. Den er meget forfriskende. Det er også derfor, den hedder Refreshing. Og jeg synes bare, den dufter fantastisk. Den dufter af citrusfrugter og ja, meget frugtagtig. Den er virkelig frisk. Inde på hjemmesiden står der, at den er meget afdæmpet og meget nedtonet, men jeg synes faktisk, den er virkelig forfriskende og frisk og virkelig sommerlig. Den minder mig rigtig meget om Marc Jacobs parfume, der hedder Honey, som også er sådan en af hans meget kendte sommerdufte. Den er virkelig forfriskende. Virkelig lækker, hvad der toner af citrusfrugter og frugter og bare sommer i en flaske, virkelig. Det første, når man får den ud på huden, det er, at den dufter utrolig stærkt af citrusfrugter. Og når den så lige får lov til at tørre ind, så bliver den lidt mere afdæmpet, men stadigvæk en smule skarp, takket være de her citrusfrugter. Den er virkelig god. Jeg synes, det er en fantastisk parfume. Jeg vil virkelig anbefale jer at gå ned og købe den, for den er bare så god. Og jeg vil lige vise jer, hvordan man påfører den. 2 sprøjt ved pulsårene, så her og her. Lad den sidde og trænge ind. Og nyd det. Hvis du spørger mig, så er det her en meget ungdommelig parfume, fordi den er så frisk og så... Jeg ved ikke, den er bare meget in your face i mine øjne, fordi den har den her super friske duft af citrusfrugter. Så jeg vil helt sikkert sige, at det her det er nok til teenagepiger og unge kvinder. Den her parfume samt de andre 6 parfumer står til den nette pris af 149 kroner, hvilket er mega billigt, når du tænker på, hvor meget parfume du får for pengene. Og den her, det er virkelig the star in my mind. Jeg kan virkelig godt lide den, og jeg vil helt sikkert anbefale jer at gå ind på Coolcos' hjemmeside, som er lige her. Gå ind og tjek den ud og køb den, for den er virkelig god. Og hvis I bor tæt på en Coolcos forretning, så gå lige ned og få et sniff af den her, for den er virkelig god. Derudover så må jeg meget gerne gå ind og tjekke min kanal ud, derinde der laver jeg også en masse forskellige videoer. Og ellers så vil jeg bare råde jer til at gå ud og dufte til de her fantastiske parfumer fra Coolcos. De er virkelig gode. Coolcos har arbejdet meget hårdt for at få en masse forskellige slags dufte til alle slags kvinder. Så virkelig gør dig selv en kæmpe tjeneste at gå ud og finde den perfekte parfume. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med endnu en gang, og have det rigtig godt til vi ses igen. Hej!